Dignity, Dansk Institut mod Tortur, har utrolig meget brug for at blive set og hørt. Og det er der rigtig mange måder at gøre på. Vi vil gerne ud i øjenhøjde med folk. Og det kommer vi blandt andet til Stella Polaris, hvor vi i år har været i Sønderborg, Aarhus, Kolding og nu her i København på Frederiksberg, hvor over 25.000 mennesker har fundet vej til Frederiksberg Have. Det er en kæmpe fornøjelse at få lov til at møde folk og få den varme ind, som vi så meget har brug for. Der er også plads til en masse leg og spænding. Børnene bliver malet i ansigtet. Og vi har en graffitikunstner, der laver et kæmpe værk her i dag. Det er en stor fornøjelse at være med til Stella Polaris, hvor der er så meget glæde at hente. Hos Dignity er vi meget stolte af at være charity partner, og det er vi 3 år ude i fremtiden. Tusind tak for denne gang, Stella Polaris, og tak til alle jer, som har været med. En kæmpe fornøjelse. Cold river, ice cold. Leave us behind like wild animals, running like we don't know where to go. Go. Your heartbeat floating down the river, following the stars which will tear us apart. The touch of your skin makes me shiver. I'm running even though my mind says no. 'Cause I will always love you, love you, love you, love you, love you.